Hos Eurodanhuset har vi et fedt koncept, vi kalder principvalg. Det er ting, vi ikke går på kompromis med i vores byggekvalitet, og det giver dig et flottere, mere funktionelt og et bedre hus. Kom med indenfor, så vil jeg prøve at vise lidt mere til det. Vælger du en garage til dit Eurodanhus, har du mulighed for at flytte teknikken herud, så du frigiver en masse brugbar plads ind i dit bryggers. Hos Eurodanhuset har vi taget højde for den stigende interesse for elbiler, så med i prisen får du altid en forberedelse til en ladestander. Du vælger selv, hvilken udbyder du vil have. I dit Eurodanhus har du muligheder for at få denne flotte vinduesserie Velfac 200. Det er et vinduesparti, hvor glasset går helt ud til rammen. Det vil sige, at du får et bedre lysindfald i dit hus, og du får et rigtig flot look på vinduerne. Når du bygger et Eurodanhus, får du altid eksklusivt inventar fra Svane Køkken. Du får Siemens hvidevarer, og du kommer selv til et møde med en arkitekt fra Svane, hvor I sammen designer jeres drømmekøkken. Med i prisen på dit Eurodanhus får du Danfoss gulvvarmestyring i hele huset. Hvert rum har sin lille unikke termostat, der hedder Icon 2. I et Eurodanhus får du altid dette flotte karmfremspring med en tætningsliste i dørlukningen, og vi har en fodliste, der passer til i størrelsen, så det giver en lækker og flot finish på dit hus. På et Eurodanhus får du et bredt udvalg af entrédøre i forskellige designs. Alle er trepunkts tyverisikret, så du undgår forbudne gæster. Hvis du vælger et Eurodanhus uden udhæng, så har vi altid denne specielle detalje, hvor de tre øverste sten de er fremskudt. Det er det, vi kalder en Eurodan-gesims.